Der er nok ikke noget havørred i Danmark, som er lige så kendt som Karup Å. Karup Å har været verdensrekordholder for verdens største havørred fanget på stang. Det er en å, som hvert år kaster store havørred af sig på 10, 11, 9, 12 kilo. Og det betyder selvfølgelig også, at der er blevet udviklet en masse fluer til åen. I den her bog, Langs Karup Å, der finder man for det første en masse gode historier. Men bagi, der finder man faktisk rigtig mange af de traditionelle fluetyper, som er blevet brugt i åen til at fiske åens havørreder med. Og et mønster har i særdeleshed betydet rigtig meget i Karup Å, og det er det mønster, der hedder nieren. Jeg har lavet en lidt nyfortolkning af nieren, hvor jeg prøver at bibeholde nogle af de samme ting. En af de ting, jeg tror, der er rigtig effektiv ved nieren som flue, det er, at den har det her farvespil i sig, hvor der er både hvidt og sort, orange, en masse kontrast. Og det tror jeg faktisk gør, at den fisker enormt godt på forskellige tidspunkter af natten, hvor lyset skifter og er forskelligt. Det kan være, når du fisker ind under steder, hvor der er overhængende træer. Så vil det lyse i fluen måske træde mere tydeligt frem. Det kan være, at du fisker et sted, hvor der er meget lys himmel. Jamen så vil det sorte og det mørke element i fluen træde frem. Så på mange måder så inkorporerer den mange ting, som egentlig gør den til en ret moderne klassiker, hvis vi skal kalde det sådan. Her der vil jeg give mit bud på, hvordan den her flue den kan se ud. Jeg har taget et 2 mm plastrør igen. Det her 2 mm plastrør kan jeg godt lide at binde på 2 mm og 2,5 mm. Jeg går sjældent op på 3 mm, fordi så synes jeg, det bliver for kraftigt. Jeg har placeret røret, og det her rør det er en 7 cm langt. Den her flue kan du sådan set binde så langt som du vil, og så stor som du vil. Og i Karup Å er det meget ofte, at store fluer de virker rigtig godt. Så jeg har holdt en rimelig størrelse på fluen, men stadigvæk ikke en kæmpemæssig flue. Jeg tager en sort bindetråd. Det her det er en 12-0'er. Den er god at arbejde med og gør, at man kan binde sådan meget nært og præcist. Så jeg starter min bindetråd op. Og kører nedad på fluen. Så tager jeg skal have lavet en bot på den her flue, og der vil jeg, altså traditionelt, så bliver fluen jo fisket med en rød silikoneslange som krogstyr, og det er egentlig det, der ligesom udgør botten på fluen. Her der vil jeg godt tydeliggøre det på en anden måde, så jeg bruger en flat braid eller en fluerød flos. Så klipper et stykke af her. Og det er vigtigt at sige, at mange forskellige materialer kan bruges her. Lige præcis flat braiden, som jeg bruger nu her, er gået ud af produktion, så den er faktisk rigtig svær at få fat i de rigtige farver. Så derfor så kan man altså godt bruge nogle erstatningstyper. Det vigtigste er egentlig bare, at det er fluerødt, og at det sådan på den måde har den der røde farve, som også traditionelt har været botten på nieren. Jeg lader lige lidt af røret være frit, og så binder jeg min bot tilbage mod der, hvor jeg bandt den ned og startede den. Sådan. Fæstner. Der er rigtig mange teorier omkring, hvorfor at havørreden går op og tager de her typer af fluer. Hvad der er, der gør det. Og en teori er, at man skaber noget turbulens ned omkring den bagerste del af fluen. Det har jeg ikke arbejdet med på de andre fluer, jeg sådan har bundet her. Men på den her, der giver det faktisk meget god mening. Så jeg skal som afslutning på min bot, så skal jeg have taget sådan en fluerød hanenakke her og lavet et lidt kraftigt hakkel her, som kommer til at flytte noget vand i bagenden af fluen. Og jeg vælger en
en god lang fjer, så jeg har noget at binde med, det må godt få noget volumen. Og det er vigtigt, at det er en hanenakke, fordi de har altså lidt stivere fiber, end hønenakkerne har. Så gør jeg det, at jeg stripper den nederste del af fjeren for fiber, så den bliver blot lagt ligesom der. Så vender jeg den om. Jeg vil gerne binde den ind i spidsen. Så trækker jeg fiberne på fjerstammen tilbage. Sådan der. Så binder jeg den ind, sådan så at fjeren den lægger sig, buer egentlig ind mod mig selv, sådan så jeg har bagsiden af fjeren ind mod mig selv og fronten ud af her. Og så sætter jeg den sådan på tværs af røret. Fanger den med bindetråden. Sådan der. Får den bundet godt fast. Lige lavet en god platform med bindetråd til, at den kan blive bundet ned. Sådan. Så klipper jeg spidsen af. Og så er vi klar til at begynde at tørne. Igen så skal jeg lige have fat i fiberne her og få dem lagt bagover. Det gør den lige lidt nemmere at arbejde med. Sådan. Og så er det igen vigtigt, at man lægger dem helt tæt, sådan så tørnen hele tiden ligger foran det foregående tørn. Jeg bruger mine fingre til at trække fiberne tilbage hele tiden, så de ligger så helt pænt og jævnt. Den rigtige form rundt om røret. De skal bare ligge lige så tæt, som de kan. Så skal vi have bundet den ned. Sådan der. Så. Det var så botten og bagenden på min flue her, hvor jeg har fået nogle haklefiber til, ligesom at danne et punkt bagerst på fluen, hvor vandet passerer, og der er en masse liv og bevægelse lige foran næsen på havørreden. Det næste, jeg skal have gjort, det er, at traditionelt på nieren, så er der en sort, enten uldkrop eller floskrop, med en sølvrib og et palmerhakle. For ligesom at give det her bagerste hakle, jeg har bundet ind på den her lidt volumen, så venter jeg med at sætte et palmerhakle ind, og så binder jeg, for at have lidt mere kontrast i fluen, et stykke ind, enten i sølv eller i perlemor. Der bruger jeg sådan en type flat braid her. Simpelthen for at have noget, der fanger de forskellige lysforhold, der er i løbet af natten. Ja, det gør vi sådan cirka op til midt på røret. Så begynder jeg at tørne den. Og igen her, det skal ligesom danne et jævnt lag. Sådan. Nåede vi så vidt. Så skal det bindes ind.
og klippes af. Så har vi bundet vores bagkrop, så at sige. Og det, der skal ske nu, det er, at jeg skal have gjort klar til den resterende del af fluen. Og til det, der skal jeg bruge noget oval syntetsel. Jeg tager simpelthen lige og tager et stykke af her. Det her, det tjener to formål. Både at skabe noget kontrast i fluen, men simpelthen også at gøre fluen mere holdbar. Sådan. Det næste, vi gør i, det er, at vi skal have bundet noget sort flatbraid ind. Men for at få skabt en ligevægt på fluen her, og også lige få den til at gå lidt ned, så skal jeg lige have lidt blytråd på. Det, jeg bruger her, det er en non-lead wire, så det, jeg kalder den blytråd, det er egentlig misvisende, fordi den indeholder ikke bly, men den tilføjer simpelthen noget vægt på fluen, som gør, at den lige kommer lidt mere ned i vandet. Den resterende del her, den nipser jeg lige af. Så tørner jeg op på den anden side af blytråden, lige lidt foran. Og der binder jeg så en sort holografisk flat braid ned. Jeg vil sige, her kommer det lidt mere originale element ind i fluen, altså jeg får tilføjet noget sort krop. Og så binder jeg tilbage hen over blytråden. Spænder til og kører fremad igen. På den måde får jeg ligesom lavet en lidt mere fyldig forkrop end bagkroppen. Sådan. Klipper af. Så skal jeg tilføje det her element, som hedder et palmerhackle. Oprindeligt på 9'eren, der bruger man egentlig sådan en sort-hvid badger. Men jeg bytter den lige ud med noget orange her. Og fluerødt. Og her fjerner jeg igen de bløde fiber ned fra den tykke del af fjerstammen. Så skal jeg lige tjekke, at jeg har en længde, som jeg bryder mig om. Det passer egentlig nok meget godt. Jeg tager lige lidt mere af. Vi får en anelse tyndere stamme at binde på. Så jeg lægger den ind, sådan så at den buer med oversiden opad her, så vender den nedad. Så lægger jeg den egentlig bare på tværs af røret, sådan skråt på tværs. Så binder jeg den ned. Sådan der. Og så kører vi rundt. Lægger den lige så jævnt nedover her. Så fanger vi den med vores ovale sølvtinsel. Og så ribber vi forkroppen. Så pænt og jævnt vi nu kan. Sådan. Binder den ned. Skal lige ind og fange den her.
klipper det overskydende væk. Sådan. Og former mejslen med saksen her, så lige kan lige sådan skære den væk. Jeg klipper også min tindslag. Så har jeg fået lavet palmerhæklet på fronten af kroppen her. Og så skal jeg simpelthen til i gang med at have bundet min vinge ned. Og det kommer til at foregå i forskellige sådan stræk. Jeg skal bruge nogle forskellige farver her. Jeg skal bruge noget orange, polarrev. Jeg skal bruge noget sort. Og jeg skal bruge noget hvidt. Og det første, jeg skal bruge, det er hvidt. Så jeg tager en stump her. Ikke en kæmpe tyk. Det er egentlig en af hemmelighederne til at binde de her fluer. Det må ikke blive alt for voldsomt. Og som I kan se, så er der nogle dækhår, og der er noget uld. Lidt af ulden her vil jeg gerne have væk. Sådan. Så klipper den lige helt lige her. Så for at få bundet den her vinge lidt anderledes ind, og for at få den til at stå lidt mere op hen over fluen, så binder jeg den simpelthen ind, ligesom man gør på tempelhundfluerne, som vi kender fra laksefiskeriet. Det vil altså sige, at jeg binder vingen forkert ind, og så lægger jeg 1, 2, 3 gode stramme tørn, og så vipper jeg den bagover, og med neglen, der breder jeg den ud, så den bliver bred, og så lægger jeg et tørn der foran. Som I kan se her, så i øjeblikket står den rigtig kraftigt op. Det bliver altså udlignet, når vi sådan kommer hen igennem fluen, og der bliver bundet lidt mere på, fordi den skal selvfølgelig ikke stå lige op i luften. Det næste bundt hår, jeg skal have bundet ind, det er orange. Jeg skal have valgt nogle orange fiber. Igen, ikke alt for vildt. Plukker lige det værste underuld væk. Tager lige de allerlængste stritter her. Sådan. Ligeledes så binder jeg dem ind forkert, om man så må sige. Altså, så de vipper fremover. Ind og skal fange den lige her, så den kommer til at ligge lige foran her. Så vipper jeg også dem bagover. Lige et klem med fingeren. Sådan. Så skal jeg lige have endnu et hækle på, men den her gang der skifter jeg over og tager et sort hanehækle. For nu skal jeg til at have skabt den her kontrast til det mørke. Jeg vælger en relativt langfibret størrelse ud her. Striber underulden af. Rejser fiberne på fjerstammen op. Binder den ind foran vingen. Forbundet et godt grundlag ind her for at kunne tørne hæklet. Så trækker jeg hæklefiberne bagover. Og for ligesom at skjule det her indbindingspunkt, så lægger jeg hæklet en lille bitte smule på skrå.
Sådan der. Sådan. Binder ned. Giver det lige. Sådan. Så skal vi have inkorporeret et lidt vigtigt element her. Vi skal have nogle gummiben på. Og her der bruger jeg nogle orange barred round gummiben. Jeg klipper to stykker af. Og igen, det vil gerne have dem. Gerne have lidt længde på dem. Sådan der, så de sådan nogenlunde har samme længde som vingen. Binder den ind på den ene side. Trækker den rundt. Binder ind på den anden side. Vipper bagover. Så er det ligesom blevet til fire gummiben, kan man sige. Så skal vi have lavet vores overvinge. Og til det, der skal jeg bruge noget sort polarrev. Så det klipper jeg et bundt af. Gerne i en ekstra lang kvalitet. Den vinge her, som jeg binder ind nu, den lægger jeg sådan helt bredt ud over selve fluen, så det ligesom sådan det laver et tag på vingen, kan man sige. Og det binder ind helt normalt, altså ikke noget med, at det skal vende forkert. Man binder den ind med bagenden først. Så. Skal jeg have en lille smule flash på vingen, der vælger jeg den her holografiske lille angel her, som jeg synes har en rigtig fed effekt i vandet, og som har en nuance, som vil blive ved med at reflektere lys langt ind i de mørke timer faktisk. Den skal også ligge bredt hen over vingen. Sådan. Så er vi nået til sidste step på den her flue. Det er, at vi skal have bundet et fronthakle på. Vi skal lige have lavet et godt grundlag til, at jeg kan binde haklet ned her. Så. Og som fronthakle, der bruger jeg et kraftigt sort hanehakle. Gerne med nogle rigtig lange fiber på. I den dur her, jeg stripper lige det nederste af fjeren. Så binder jeg den ned omvendt, ligesom skulle jeg binde et palmerhakle på faktisk, fra bagenden af fluen. Sådan. Og jeg vipper den, så den forsiden er væk fra mig selv, og binder den ind i spidsen her.
ind på tværs. Sådan. Så skal det bindes rigtig godt fast. Klip af. Så tørner vi. Brug fingrene til lige at få det til at falde til rette. Prøv at se om jeg kan få den her gummibindsfætter til lige at te sig lidt anderledes. Sådan. Så binder vi fast. Lille klem. Klipper stumpen af der. Så skal jeg bare have lavet et hoved på fluen nu. Sikre den først med et halvstik. Og så en whip finish. Og en whip finish mere. Fanger lige saksen og taper min flastrå lidt. Så skal det lige have en god gang lak. Den her flue kan det virkelig også betale sig at lakere flere gange. Gerne med en hårdt hærdende lak også, og en lidt tyk lak, som sørger for, at afslutningen på fluen bliver meget holdbar. De her fluer, de tager relativt lang tid at binde. Der er mange trin i dem, så derfor så er det vigtigt at få dem gjort godt holdbare. Så har vi bare en lille stump siddende her, som jeg lige skal have klippet af. Så jeg tager min saks, og så klipper jeg et lille stykke ovenfor afslutningen. Det var lige groft nok sådan der. Så tager jeg lighteren og smelter lige så forsigtigt, mens jeg roterer fluen. En krave. Og så har vi en tunet udgave af en gammel Carbo klassiker, nieren. En flue, som inkorporerer det her med at have
forskellige farver, det lyse, det mørke og det røde. Så nogle nuancer, som ligesom dækker de forskellige lysforhold, der er i løbet af natten. Og en flue, som har noget kontrast, og ikke mindst på grund af den tilbagevippede vinge, så har den også en vinge, som fylder meget i vandet, og som derfor flytter meget vand og buler. En rigtig effektiv flue. Karbo og mange andre steder også, når vi fisker i løbet af natten. Både aften, nat og morgen. Den dækker egentlig mange forskellige forhold. Den er absolut værd at have i sin flueboks. Så det var et godt bud. Pøj, pøj med den.